har en opgave til dig. Okay, chef. Jeg vil se. Det skal ikke tjekke. Bare gå. Her kommer Melbo! Hvad foregår der? Nu skal jeg hjælpe dig med dine problemer. Først indtastes betingelserne. Når betingelserne er indtastet, så skal vi have en kriteriefunktion. Den funktion, der beskriver fortjenesten, og den skal maksimeres. Den skriver vi nu. Der ses, at kriteriefunktionen er defineret af to variable, nemlig x og y, altså motorcykler og biler. Derefter plottes betingelserne i et 2D-koordinatsystem. Først den første. Yes. Og vi lægger mærke til farverne på grafen. Sådan der, grænserne er defineret. Dermed kan vi se, at den maksimale værdi må ligge der, hvor x er lige 0. Altså skæringen imellem den grønne linje og y-aksen. Så løses to ligninger med to ubekendte, hvor den første ligning det bare er y-aksen, altså hvor x er lige 0, og den anden ligning er den grønne ligning. Så indsættes det i kriteriefunktionen for at bestemme, hvor stor fortjenesten er. Den fortjeneste er den maksimale fortjeneste. Den er altså lige omkring 10 millioner. Det kan jo have som mening nu, mand. Ja! Kom igen. Så langt nu, vi klarer det.